Hej. Det her, det er Buenos Aires. Og det er Casa Gerard, hvor vi bor. Jeg står oppe på tagterrassen og nyder den sidste eftermiddagssol. Og det er rigtig dejligt. Og sådan ser her ud. Og det her, det er vores lille baggård, vores lille patio hernede, hvor Else hun sidder og drikker kaffe. Og lige derhenne på stolene, der kan man sidde og få sig en lille aftensol her. Det er vores tørresnor. Og et højt hus, der ligger lige ved siden af. De bygger bare så højt. Og musikken, det er nogen, der spiller over på den anden side af gaden. Sådan er Buenos Aires.